Jeg hedder Viggo. Jeg er 7 år gammel. Jeg kommer fra Hunderupskolen i Odense. Jeg hedder Mikkel. Jeg er 8 år gammel. Jeg kommer fra Hunderupskolen i Odense. Vi er kommet til Klæben for at fyre den af. Nej, altså. Godt, Mikkel. Så tag den næste. Ja, Ja. Okay, vi kan komme og droppe nu. Ja. Okay. Okay, Viggo. Bare kør. Okay.
det jo. Lidt rolig, Mikkel. Thank you.